Brænder de bakardi og slem, hvor kan dukke det så bare det er kendt. Den absender, så kan den klare det, vi skal. Det var lige, narlige, uforsvarlige. Der I sparer lige på de svar, I har til god. Det er pædagog sving, når man spiller god rim. Man vil to ting, det er fedt og god vin, men jeg spiller god lim. Og gør den ved homie. Og gør, jo, kom det der. Jo, kom det der, Eddie. Yeah. Tak for det. Hvad så? Vejen Gymnasium og HF. Os tre, plus lidt flere, er mejeriet. Og vi ser super meget frem til at komme ned til jer og hygge med jer den 18. Til noget julebal og gløgg og festlig, forhåbentlig, aften. Og det er sådan så det, vi vil sige. Hey!